Så er der en her, brudekjole. Åh, oh, giv mig nummer. Hvorfor har de kastet en hjemløs som vært? Han er ikke hjemløs, Klaas. Det er Anders Lund Madsen. Han er journalist. Ham der er ikke journalist. Prøv at se, om han ligner en pimp. Og hvem er ham der? Så hvorfor er han så sur? Er han deprimeret, eller hvad? Det er Poul Nesgaard. Hvem? Jeg forstår ikke det program. Hvad, altså det, de rejser rundt og besøger folk, der bor i Danmark, som du normalt ikke ser på TV. Ja, og det er der fandme god grund til. Altså. Alt kan jo ikke være Paradise, Klaas. Det er public service. Public service kan sutte den. Klaas og Zulu siger tillykke til diverse meddelelser, der er nomineret til en Zulu Award for årets originale TV-program. Gå ind og stem på din favorit på zuluawards.dk. Zulu!